Jeg vil absolut anbefale Largo som uddannelsessted for yoga. Absolut. Så vi skal arbejde med rygsøjlen. Det, jeg synes, der kendetegner underviserne her på Largo, det er, at de er super dedikerede. Mula Bandha er centreret omkring vores perineum. Jeg har i hvert fald aldrig følt, at jeg har fået så meget en dybdegående forståelse for det at dyrke yoga, som jeg har nu. Vi beholder stabiliseringen af din lænd. Det kendetegner lærerne rigtig meget her på uddannelsen, at de rigtig gerne vil lære fra sig. Det er jo nærmest fra første modul, at vi bliver kastet ud i, hvordan man underviser. Det giver en god fornemmelse af, hvordan det er at undervise. Vi skal i gang med nogle åndedrætsøvelser. Det er et fedt sted at være. Det er kompetente lærere, undervisere. Det er en rar atmosfære og meget nærværende og personlig. Jeg tænker ikke, at der er så mange andre steder, som jeg i hvert fald har kigget på, der kan helt det samme, som Largo kan.